I tænker sikkert, hvor jeg har været henne. Jeg har været på en rejse. Ikke kun fysisk, men også psykisk. Ser I, jeg har mistet kontakten til mine børn. Og ikke et valg, jeg selv har taget. Jeg har brugt en masse tid i retssaler, en masse gåture og i stedet at græde. Jeg har været enormt hårdt at skulle skifte fra at være en far til at være en fremmed. Og jeg er lige gået i gang med at skulle først bearbejde det nu. Jeg har længe ignoreret, at jeg faktisk ikke længere ser mine børn. Det er en virkelighed, som jeg ikke vil acceptere. For hvis jeg ikke accepterer det, så er det heller ikke sandt.